Den Røde Kanon med Andreas Stamboy og Frederik Korsgaard. Mine damer og herrer, vi har 14. december, og vi skal i gang med endnu en udgang af Den Røde Kanon. En endnu udgang? Ja, jeg hørte den godt. Ja, ja, altså, jeg glæder mig til, at vi skal ses her i dag. Glæder mig i dag på arbejde til, at vi skal ud i gang med Den Røde Kanon igen. Så. Ja, jeg er spændt på, hvad du har i godteposen. Hvad der er i tryllehjermet. Jamen, i dag så har vi endnu en gang været på nettet. Det dejlige, store internet og fundet nogle lækkerier. En side, der hedder myheritage.com. Ja. Den fungerer sådan, den side, at man går ind, og så finder man et billede af, hvem man nu har lyst til at finde en beslægtet kendt med. Og den scanner så ens ansigt og finder ud af, hvilken kendt man ligner allermest og angiver procenter og sådan noget. Ja, ja, men jeg kan fornemme, at du måske har taget nogle... Ja, jamen der er jo klart nogle eksempler, og det skal gå ud over nogen, vi kan relatere til. Det er ja, klart jo. Ja, ja. Ja, opfindsomt, så er jeg så startet med mig selv. Ja, jamen, hvis det er jo sådan, som du er jo, tager dig først. Først og selv jo, men det er i orden. Ja, men... Så jamen, og der har siden her, den har så scannet mit røde fjæs og fundet frem til, at den kendte jeg ligner allermest, det er Daniel Radcliffe. Åh, god gamle Daniel Radcliffe. Harry Potter, simpelthen. Jamen, det er jo Harry Potter, og et meget, meget sigende blik, han har. Jeg ved ikke lige umiddelbart, hvor mange procent sagde du, I lignede hinanden? 70% skulle jeg faktisk ligne ham. 70%? Ja. Ja, jeg synes ikke, det ligner 70%. Måske i jeres bleghed. Det er måske det, der slår igennem. Ja, ja, det kunne godt være. Bortset fra, at jeg ser jo rimelig rød ud på et andet billede der. Ja, ja, men jeg forstår ikke helt... men, altså, nu snakker vi om Harry Potter og så videre, og vi har faktisk været lidt ind omkring det, og der vil jeg sige, at jeg vil sige, at der er en karakter i Harry Potter, som du ligner endnu mere. Og det er jo Ron Weasley, så det er jo, vil sige, mit bedste bud. Så ja, altså, kig på ham. Det er, der er jo en ung og en gammel udgave, og det er jo helt fantastisk, hvor meget ligner den anden. Jeg ligner mest en ung udgave, jeg synes. Ja, den ældre, han er så lidt mere rock and roll, langt rødt år. Men Frederik, jeg ved, at du har en meget sjov historie over for USA. Jamen, det er faktisk meget sjovt, fordi... Jamen, altså, lad mig starte med at sige, hvem vil du synes af Harry Potter og Ron Weasley er den flotteste? Jamen, altså, de er jo ikke af natur begge to. De er ikke skrækkeligt køn begge to. Men Harry Potter helt klart, ja. Fordi samme spørgsmål spurgte jeg faktisk, jeg var i USA her i sommerferien, og besøgte nogle af mine rigtig gode kammerater. Og der spurgte jeg faktisk min kammerat, hvad de egentlig sådan synes af... om det var Harry Potter eller Ron Weasley, der sådan var den lækre i Harry Potter-filmene. Og jamen altså, utroligt nok så... altså, fordi jeg sagde ligesom, i Danmark, der var den generelle opfattelse, det var helt klart, det var Harry Potter. Ja, Harry Potter, ja. Vil du ikke også sige, at langt de fleste ville sige det? Jo, jamen altså, Ron han er jo skrækkelig grim, altså. Ja, netop. Husk mig, altså virkelig. Jamen, virkelig. Han er sgu ikke for heldig. Men i USA... der var det fuldstændig lige omvendt. Der var Ron, han var sgu lidt hot, og Harry, han var bare bleg og grim. så det er sjovt, hvordan det kulturelle forskel kan være. Jamen, det er jo... det bekræfter bare min fordom om USA. Altså, de fatter aldrig en ski det år. Altså, har du mange fordomme mod USA? Nej, altså, jeg har der nogen, men jeg vil sige, at hvis de synes, Ron er lækker, altså, jeg ved ikke, hvad så er det næste? Jamen, så er man lidt på vildspor ved, nok. Indrømme. Det er man fandme. Men... ja, men så det blev i hvert fald Dan Radcliffe for mit vedkommende. Og jamen, så har jeg så taget et billede af dig. Og, jeg ved ikke, altså nu var jeg Ron, og så kan jeg ikke lade være med at blive lidt irriteret over, at du så kommer til at ligne Justin Timberlake 68%. 68? Jamen jeg må sige, ligheden er... Hotter end Justin! Ligheden er meget stor, må jeg sige... ja, altså, jamen, han er jo den der, ja, sådan lidt, hvad skal man kalde, sådan lidt drengerøv. Altså, han er sådan lidt babyface-agtig, ikke? Så du har babyface? 68% babyface? hvis det er Justin Timberlake babyface, så er det okay, vil jeg sige. Ja, det vil jeg sige det. Så det, den,
den klager. Heller det en Ron Weasley babyface. Ja. Ja, den klager ikke over. Altså, jamen, ja, den er der. Den er fint tilfreds med. Ja. Jamen, så har jeg taget en af vores gode bekendte, Tobias Graverskov. Ja, her er der det må jeg skulle sige, det er de bedre fotos, vi har fundet af. Ja, vi har faktisk valgt ret godt ud. Han ser faktisk okay ud. Altså, ja, en pæn fyr. Altså. Flot fyr. Kæmpe hoved. Det kan vi ikke komme ud om. Sådan er han jo født. Men udmærket. Ja, og det, der er MyHeritage scannet det her billede her. Og fandt faktisk frem til, at den kendte, han ligner allermest, det var Harry Belafonte. Der ligner han Harry Belafonte 63%. Og det er måske ikke alle, der lige kender Harry Belafonte, men han er en flot, stor næremand. Ja, fra en amerikansk sanger, skuespiller og aktivist. Ja, jamen altså, der er mange træk, må jeg sige. Næsen, den brede næse, læberne. Altså, jeg ved da, at... Helt klart, at udtrykket i øjnene, synes jeg faktisk også er slående. Ja. Altså, jeg ved, at Tobias har fortalt mig, han har boet 2 år i Afrika. Og der var faktisk der spurgte ham i folkeskole, om det var fordi, han har boet i Afrika. Han havde sådan nogle brede læber og en stor næs. Så, men det var lidt, altså, det kan jo være, at jeg påvirker ham at bo i Afrika. Ja. Jamen, hvem ved? Men det er så her, jeg kommer ind. Fordi at... jo, han ligner og så videre, men jeg har fundet en der ligner hjernet meget. Bring it on. Altså, det er jo ekstremt. Det er en russiske fodspiller, Vratnika Bruk. Ej, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, desværre. Det billede har haft længe. Han var med i Ruslands EM-trup her for nogle år siden, og altså, jeg så mig, og jeg tænkte, hold kæft, hvor ligner det meget andet. Han kunne også godt ligne Tobias' far. Ja, det kunne han faktisk, Lars Christensen. Men altså, hvis I ser en landskamp i Rusland, og pludselig stusser over en, der ligner Tobias. Så er Tobias på banen. Så er Tobias på banen, og I er velkommen til at skrive til os, hvad fanden han hedder, fordi det har virkelig næret mig. Jeg kan ikke finde ud af, hvad fanden han hedder. Så, ja. Ja, jamen lad os gå videre. Så har jeg så brugt et billede, et ufatteligt godt billede af Mathias Hjort. Virkelig, der er han klar. Han er klar på kamp. Ja, men det er så smukt, altså de øjne der. Han er pinlig ædru, faktisk, i den situation der. Er det? Nej, for helvede, Frederik. Amalie. Ej, vi var til studenterfest hos vores gode bekendt Mark, og Hjort, han var sandeløs beruset. Og faktisk, det man ikke kan se i billedet, det er, at han tager Marks faster lige på brysthøjt, i alt imens han står og sender det der smukke blik der. Ja. Det er sådan ret filosoferende poetisk. Jeg tror ikke, de store takker. Nej, der kører sådan en god klartone igennem hovedet på ham nu. Det er den der... det er den der... pauseskærmen for det her to. Ja, eller det der, kan du huske, det gamle modem, der er sådan der, der ja. Sagde det der... Jeg tror ikke, der sker det store deroppe. Så, ja. Ja, men... hvem ligner han? Jamen, Hjort, han ligner faktisk med 67%, der ligner han... og det er faktisk meget sjovt. Hjort, han er jo også lidt af en rapper selv. Og Hjort, han ligner i det her tilfælde faktisk den amerikanske rapper, der hedder Coolio. Coolio? Coolio. Ej, hold da op. Ja, det må jeg... Hold da op, det blik der. Det kan man jo genkende. Altså, de der tågede øjne der. Det går totalt igen her. Det er jo pudsigt. Altså, der er også noget modem. jeg ved ikke, han har fået lidt for meget af det sjove, vil jeg sige. Det der er helt galt, altså. Men det er faktisk meget sjovt, fordi at Coolio, det er ikke lige noget, der sådan siger en så meget måske, men det er faktisk ham, der har lavet singlen af Gangsters Paradise. Ah, okay. Vi kan lige prøve at få en lille smagsprøve her. Okay, ja, men ja, det er, altså umiddelbart til Coolio jo ikke meget noget, men den der kender jeg ganske udmærket. Jamen, i Norge, der kender de i hvert fald Coolio, fordi rent faktisk så den her sang her, eller den her single, det er den mest solgte blandt andet i Norge med 80.000 solgte. Hold da op. Så det giver ham en 8-dobbelt platin. Platinplade, ja. Platin. Fantastisk. Jamen, det var sgu da en god gang under, at du har forberedt det her, Frederik. Jo, tak. Jamen, det må jeg sige. Jamen,
lad det være ordene for i dag, og vi ses igen i morgen. Kan I have det? Den Røde Kanon med Andreas Stamboy og Frederik Korsgaard.